Politiet i Aarhus optrapper nu indsatsen i den socialt belastede Gellerupparken for at undgå en gentagelse af den hærværk, der hærgede både der og i andre byer i vinterferien. Men de unge i Gellerupparken, der næsten alle har indvandrerbaggrund, har ikke tænkt sig at føje politiet. De opfordrer direkte betjentene til at blive væk. Gellerup ved Aarhus i nat. Brandfolk kæmper for at redde børnehaven Viben fra en påsat brand. En kamp brandfolkene tabte. Sådan her ser børnehaven Viben ud i dag. Manden her betragter sig som anfører for de unge, der står bag. Hvem lader sig vildt til det? Ja. Det er nogle af de yngste i Palæstina Fighters. Hvad vil det sige? Det vil sige, at det er nogle af de yngste, der føler, at de skal gøre sådan for at holde politiet væk. Hvor gamle er de? De er mellem 13 og 15. De er store drenge eller unge mænd, og de er klar til mere ballade. De følger politiets bevægelser i bydelen tæt. Så om vi kan høre, hvor de er henne, om de rykker ud til os, om de... Man kan høre alt muligt på dem, der politiet render rundt og siger. Efter branden i nat bebudede politiet i Aarhus, at de vil sætte ind over for uromagerne. Det vi gør, det er, at vi selvfølgelig har politipersonale til stede, og det er både uniformeret og civile, hvis det er nødvendigt. Og så er det klart, at vi har kontakt til vores samarbejdspartner herude i Brabrand. Jeg synes, at de skulle tage at holde sig væk. Så er der måske faldet ro på det. Men man kan vel ikke have et kvarter, hvor politiet ikke kan komme? Det kan man godt. Hvis de kommer stille og roligt og snakker stille og roligt til os, så kan det godt være, at der ikke sker noget. Men den måde, de kommer pressende på, så bliver nødt til at ske noget. Og indtil videre ser det ud til, at de unge har overhånden. I hvert fald ville politiet ikke lade sig interviewe i selve Gellerup. Det er helt sikkert, at hvis vi går en tur ud i Gellerup nu, og vi møder den her gruppe, jamen så kan de finde på at gøre flere forskellige ting. Hvad er det, du er bange for, der kunne ske? Jamen bange, jeg er ikke så meget bange, men altså, vi oplever, at de kaster sten efter politiet og efter brandvæsenet og efter vagtfolk osv. Og det synes jeg ikke, det vil være smart i den situation her i hvert fald. Ikke når vi ikke er klar til det. Se, nu ville vi jo gerne have sendt direkte fra Gellerupparken i Aarhus, der hvor du har arbejdet hele dagen, Lasse Ravnøer. Det var faktisk også planen. Hvorfor har du og vores sendevogn så alligevel måtte flytte jer til et andet sted? Det har vi, fordi at da vi var på vej ind med vores sendevogn til Gellerup, jamen, så skete der nøjagtigt det samme, som vi lige hørte politiet fortælle, er sket for deres biler og for ambulancer og for andre køretøjer. Den blev simpelthen overdængt med sten. Vi har en knust forrude derovre og nogle ordentlige buler til at bevise for det, og derfor så valgte vi simpelthen at trække et par kilometer væk til et lidt mere sikkert sted. Men bare fordi vi ikke kan være inde i Gellerup, så kan vi jo godt tale om det, der sker derinde. Og du bor i Gellerup-plan. Hvor stort et problem er sådan nogle begivenheder som det, vi lige har talt om, og det, som vi lige har været ude for i Gellerup? Det er i hvert fald et problem, rigtig mange beboere er trætte af. I den senere tid har der været en del unge. Det er en gruppe mellem 12 og 15, der virkelig har terroriseret rigtig mange beboere i området. Og det mener vi er fuldstændig uacceptabelt og må stoppes med det samme. Men nu hører vi jo lige, at politiet har planer om at skride ind herude. Er der andre, som skal involveres for, at det her det bliver stoppet? Der er ingen tvivl om, at der her er tale om et problem, der skal løses i fællesskab. Alle har et medansvar. Det er i første omgang den enkelte, men naturligvis også forældrene. Og politiet har også et ansvar. Det sociale myndighed har også et ansvar. Der er ingen tvivl om, at i området der har vi brug for massiv politi til stedeværelse, en mere synlig politi, og at nogle flere forældre skal træde i karakter. Ja, du nævner forældrene. Hvad er det præcis, du vil have dem til at gøre? Gør de ikke nok, som det er nu? Der er som sagt 12-15 unge. Nogle af dem har nogle forældre, der ikke har gjort tilstrækkeligt. Det kan vi i hvert fald sige for, i og med, at deres børn bliver ved med at terrorisere området. Og de er det samme børn og unge fra området, som kan identificeres fra de fleste beboere. Desværre er der bare ikke beviser mod de unge der, men det gør jo ikke, at det ikke må stoppes. Fordi det er altså et stort problem, som må stoppes. Tak skal du have. Det bliver omtalt som verdens mest lukkede land.